Den 22. december 1895 bad professor i fysik Wilhelm Conrad Røntgen sin hustru komme med i laboratoriet, hvor han ville udføre nogle forsøg med nogle gennemtrængende stråler, han havde opdaget nogle uger tidligere. Den tyske fysiker Wilhelm Conrad Røntgen opdagede i 1895 røntgenstrålingen. Til at starte med blev de blot kaldt for X-stråler, fordi han ikke var klar over, hvad de bestod af. Senere fandt man ud af, at det var højfrekvente elektromagnetiske bølger. Strålerne blev udsendt fra et elektrisk udladningsrør, et såkaldt katodestrålerør, der var forbundet til en elektrisk højspændingskilde. Han bad hustruen holde hånden mellem katodestrålerøret og en fotografisk plade. Derefter tilsluttede han højspænding over røret. Da Røntgen fremkaldte den fotografiske film, viste den et skyggebillede af knoglerne i hustruens hånd og en skygge af hendes vielsesring. Røntgenstråling er elektromagnetisk stråling ligesom lys og ultraviolet stråling, men med kortere bølgelængde og større fotonenergi. Det er den store fotonenergi, der gør, at stråling bliver så gennemtrængende, mens ultraviolet stråling kun trænger et stykke ind i huden. Kan røntgenstråling og gammastråling trænge helt gennem et menneske? Hvad nu? Med et mikroskop kan man se ned i et vist niveau, da normalt lys har en stor bølgelængde, men med røntgenstråling og en mindre bølgelængde kan man med synkrotronstråling se ting, der er meget mindre. På den måde fandt Aarhus Universitet ud af, at sædcellen bærer på en sæk. Det har man aldrig vidst før. Ingen ved dog endnu, hvad denne sæk indeholder. Synkrotronstråling er elektromagnetiske stråler, som sendes ud af ladede partikler, som bevæger sig med høj fart i et magnetfelt. Strålingsudsendelsen skyldes af den elektriske ladning, som bliver accelereret her på grund af et magnetfelt. Bølgelængden, som synkrotronstråling udsender, er omvendt proportional med elektronens energi. Synkrotronstrålingen er stærkt polariseret, og der producerer meget stråling fra krabbetoget, pulsar og radiogalakser. Men hvad bliver disse røntgenstråler egentlig brugt til? Det kan jeg fortælle jer. De bliver brugt til at finde brækkede knogler og tænder, nyregrus, galdesten, kræftsvulster og diagnostik. Og hvordan virker røntgenstråler? Da røntgenstråler absorberes mere af knogler end det omkringliggende væv, kan man se et tydeligt skyggebillede af knoglen.